Hej alle sammen, mit navn er Mads Sørensen, men jeg går også under navnet MoMoPlease. I dag vil jeg vise jer, hvordan I linker jeres CSGO Danmark.dk profil til jeres Facebook og Steam. I starter med at trykke på brugerpanel, rulle derefter ned på Social Sites, hvor I vil finde den her side. Jeg vil vise jer, hvordan I linker jeres Facebook og Steam. Facebook først. I går ind på jeres profil, trykker derefter på pilen, og derefter på indstillinger. Her vil I finde brugernavn. Det er den, I skal ind og ændre. Nu har jeg ændret den en gang før, så jeg kan ikke få lov til at ændre den igen. I mit tilfælde er linket til den her profil, CSGO Danmark MoMoPlease 2. Det er den del, du skal kopiere og sætte ind på CSGO Danmark.dk. For at gøre det på din Steam, kan du både bruge browseren, men du kan også bruge selve appen. For at komme der ind, holder du over dit navn, trykker derefter på profile eller profil, eller efter hvad sprog du har, og trykker på redigere profil eller edit profile. Herinde vil du finde den, der hedder Custom URL. Den her profils link hedder CSGO Danmark MoMoPlease. Den kan du ændre frit til, hvad du har lyst til. I det her tilfælde prøver vi bare at kopiere det her. Trykker derefter Save Changes. Og nu er det linket til den her profil. Og det indsætter du herinde under den, der hedder Steam. Og så har den resten af linket selv. Du trykker så med Social Sites. Nu har du linket både din Facebook og Steam til din profil på CSGO Danmark. For at tjekke om det virker, kan du trykke User CP Home. Trykker du på dit navn. Og nu vil der være de her to ikoner, fordi du har linket din CSGO Danmark.dk bruger med din Facebook og Steam. Hvis du prøver at trykke på den, skulle den meget gerne komme med mig. Det gør den også. Prøver vi med Steam-profilen, og den virker også. Det burde være det. Skulle I have yderligere spørgsmål eller brug for hjælp, så kan I enten bruge CSGO Danmark.dk til at spørge om det, eller så kan I smide nogle spørgsmål under videoen her. Tak for i dag.